Han er TV-superhund. Hun er nødt til at tro, du er blevet kidnappet af den fæle Dr. Calico. Hun tror, at det hele er virkelighed. Jeg kommer, Penny! Som pludselig forsvinder, og nu tager ud på en rejse. Du bold, superhunden! Nettens fører mig hen til Penny. Jeg kan blive en værdifuld udvidelse af dit team. Ordet let indgår ikke i ligningen. Lover du det? I næste uges Superfredag kl. 7.